Og I ender det med kasse. Er det godt, hey? Kommer til baglinjen. Herom der ligger Emil Nielsen. Gytkjær. Saxespark. Øj! Så der udligner man. Når man er. Og med sin nye legekammerat tilbage i fold. Emil Nielsen, der får sat ham op her. Den skal vi lige se igen og igen og igen. Jamen, det er jo... Ej, hvor er det flot mål. Ej, hvor er det vanvittigt. Men altså bare det her, det er startet over ved Kostrup, der går til baglinjen, lægger den ind over. Igen. Ej, helt over til Emil Linsen, der på tværs her, og så det her sagt til spark. Ej, hvor er det også veludført. Det er verdensklasse, Frederik Gytkjær, simpelthen.